Det er nu blevet mandag den 20. maj 2019, og jeg sidder her med en film, der indeholder 18 hit plus et par omstarter. Det er en film, der blev optaget på Moldau Speedway Arena lørdag den 18. maj. Det var en første divisionsmatch for 500cc-kører, og det var tre klubber, der deltog. Det var klubberne Holsted, der kører rød og blå, Brovst, der kører i hvid og gul, og Fjeldsted, der kører grøn og sort. Det betyder, at der er fire kører på banen, to for hver klub, og så er der altså to kører, der sidder over. Det betyder, at der hele tiden vil være to medlemmer fra en af de tre deltagende klubber, der sidder over. På den måde er der så skabt muligheder for, at der kan køres de såkaldte 5-1'er, det vender jeg tilbage til. Men hvis ellers I er klar, så starter vi her. Heat nummer 1. Den får et meget kort forløb, der sker det, at Sam Jensen i rød styrter. Det er ikke alvorligt styrt, og det betyder, at heatet det bliver omstartet med deltagelse af alle fire kører. Og i omstarten, der deltager igen rød Sam Jensen, blå Sebastian Mortensen, hvid Lasse Børkner og gul Tobias Thomsen. Og der har vi jo den situation, at rød og blå, det er Holsted-kører, og hvid og gul, det er Brovst-kører. Og som det ser ud lige nu, der er det Sam Jensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger de hvid Lasse Børkner på andenpladsen, og gul Tobias Thomsen, han ligger på tredjepladsen, mens blå Sebastian Mortensen ligger på fjerdepladsen. Og det betyder, at Sam Jensen får 3 point, hvis han kommer over målstregen som nummer 1. Lasse Børkner får 2 point, hvis han kommer over målstregen med den position, han har. Og Tobias Thomsen får 1 point, mens der ikke er nogen point til Sebastian Mortensen. Og der ser ikke ud til at være udsigt til nogen forandringer i den position, og derfor får Sam Jensen her en flot heatsejr, heat nummer 1. Heat nummer 2. Rød Kevin Hugh Petersen, blå Brighton McKinney, grøn Jason Jørgensen, sort Christian Treisen. Og der sker det, at den unge Brighton McKinney i blå, han får det, der hedder hejs på forhjulet. Det kommer heromme. Ikke i det her omgang, men i den næste. Og det er et af den slags uheld, som køren er mere eller mindre uforskyldt i. Det kommer her. Altså han kan ramme en forhindring, ujævnhed på banen, som gør, at speedwaymaskinen går på baghjulet, og så styrter han. Og det er jo også en af den slags ulykker, eller styrt, eller hvad vi skal kalde den, der kan fremkalde nogle alvorlige skader på køren, eller også på nogle af de andre kører, fordi hvis den sker et andet sted, så er der jo stor risiko for, at en af de andre kører kan ramme ham, der styrter. Og derfor så sker der en omstart, og der bliver blå Brighton McKinney så udelukket fra at deltage i denne omstart. Der har vi så rød Kevin Hugh Petersen. De har i grøn Jason Jørgensen og i sort Christian Theisen. Og grøn og sort, det er Fjeldsted, og rød, det er Holsted. Og som det kan ses, der har Jason Jørgensen og Christian Theisen i grøn og sort lakset på første og anden pladsen, og det betyder, at det er det, man kalder en 5 meter i speedway-sproget. Og den giver som sagt 5 point til de to Fjeldsted-kører, mens Kevin Hugh Petersen rød, hun får 1 point. Og det er den samme model, man anvender i Metal Speedway League-afdelingen. Og det er jo derfor sådan en 5 meter er så eftertragtet, fordi den giver altså 5 point til de kører, der formår at etablere det der fantastiske samarbejde, som det kræves. Og så er der et andet ting, og det er, det handler også om at gøre sig bredt på banen, hvorved man forhindrer, at modstanderne kan overhale. Så der er mange små finesser forbundet med sådan en 5 meter. Og så gik starten her på heat nummer 3. Der har vi i grøn Len Møj, sort Andreas K. Jensen, hvid Frederik Petersen og gul Peter Klemen. Og det er jo så igen Fjeldsted grøn og sort, der har lagt sig i front, mens hvid og gul. Brovst ligger på henholdsvis 3. og 4. pladsen. Og det er klart, at for Fjeldsteds vedkommende, det her det er så den anden 5 meter Fjeldsted får. Og det tæller jo meget, meget hurtigt op på pointstillingen,
til fordel naturligvis for Fjeldsted, og det er jo derfor, at den her 5 meter type er så eftertragtet i Metal Speedway League-afdelingen. Fordi at man skal jo ikke som klub lave ret mange af den slags i en Metal Speedway League-match før, så har man altså samlet sig en rigtig flot pointstilling. Og det er jo derfor, at de der 5 meter er så eftertragtet i blandt kørende. Men her er det stadigvæk Den Møg og Andreas K. Jensen, der kører flot derudad. Naturligvis til stor skade for de to kører for Brog. Heat nummer 4. Rød Sebastian Mortensen, blå Tim Sørensen, hvid Tobias Thomsen og gul Emil Pørtner. Og der sker desværre det, at hvid Tobias Thomsen han får hejs på førhjulet, og det medfører, at han så mister herredømmet over hans speedway-maskine og styrter. Og det kan fremkalde nogle alvorlige skader, men det ser ud til, at Tobias Thomsen han har klaret dem uden de store skader. Der er ikke nogen tvivl om, at han har slået sig. Men lige det fortsætter så her i omstarten. Og prøv lige at lægge mærke til, hvor tæt Emil Pørtner og Tim Sørensen var her dernede i første sving. Det er virkelig noget, der kræver disciplin og respekt for modstanderen at køre så tæt, som de gjorde. Og det fortjener de begge to meget stor ro for, fordi det er jo relativt nemt at komme til at skubbe til modstanderen, når man er så tæt, som de to kører var der. Men det undgik de, og det var rigtig, rigtig flot. Men det er, som det kan ses i blå Tim Sørensen, der på vegne af Holsted ligger i front, og så ligger Emil Pørtner på andenpladsen og rød Sebastian Mortensen på tredjepladsen. Og det blev slutstillingen, altså flot isejr til Tim Sørensen, andenpladsen Emil Pørtner og tredjeplads Sebastian Mortensen. Heat nummer 5. Der har vi rød Kevin Juel Petersen. Vi har i blå Sam Jensen, grøn Frederik Christiansen og sort Glenn Møg. Og der er det Glenn Møg, der i sort på Fjeldsteds vegne har lagt sig i front. Så ligger Sam Jensen i blå på vegne af Holsted på andenpladsen, og rød Kevin Juel Petersen på vegne af Holsted på tredjepladsen, og grøn Frederik Christiansen på vegne af Fjeldsted på fjerdepladsen. Men Glenn Møg, han ligger her på en førsteplads. Han er dog hæftigt jagtet af Sam Jensen på Holsted i blå, og der er ikke nogen tvivl om, at Sam Jensen han vil gøre alt, hvad der skal hendes magt for at lave en overhaling af Glenn Møg. Men så må jeg til gengæld sige, at Glenn Møg han fejler gevaldigt for den førsteplads, og det fortjener han virkelig stor ros for, og han fik den også. Og andenpladsen tilfaldt Sam Jensen og tredjeplads Kevin Juel Petersen og grøn Frederik Christiansen på fjerdepladsen. Heat nummer 6. Grøn Christian Theisen. Sort Andreas K. Jensen. Hvid Frederik Petersen og gul Lasse Pørtner. Og der er det Christian Theisen, der på vegne af Fjeldsted har lagt sig i front. Og så ligger på andenpladsen gul Lasse Pørtner på Brog. Og tredjeplads Andreas K. Jensen i sort på tredjepladsen. Og hvid Frederik Petersen på fjerdepladsen. Jeg skal lige skynde mig at gentage, som vi har spørgsmål og sagt ved nogle lejligheder. Det er altså ikke bevidst, at vi undlader at nævne alle jeres mellemnavne. Men det er ganske enkelt af nemhedshensyn. Det håber jeg lige, I kan tilgive os. Men det er stadigvæk, som det kan ses, Christian Theisen, der har førstepladsen. Og andenpladsen, det er stadigvæk Lasse Pørtner. Og tredjepladsen, Sjort. Andreas K. Jensen. Og fjerdeplads hvid Frederik Petersen. Og det bliver stillingen på heat nummer 6. Heat nummer 7. Der sker der det, at blå Brayden McKinney får skylden for at styre, som overgår gul Emil Pørtner. Det sker desværre uden for mit kamera. Jeg holder mit kamera på forenden af heatet her ved Tim Sørensen, og ser derfor ikke, at Emil Pørtner styrter. Det sker herovre. Og jeg ser det simpelthen ikke, fordi det som sagt sker uden for mit synsfelt. Men der sker altså det, at Emil Pørtner han styrter. Og det får efterfølgende den konsekvens, at ved den efterfølgende omstart, der bliver blå Brayden McKinney udelukket, fordi dommeren skønner, det er hans
skyld, at i min partner kørte. I hele dag deltog som sagt Kim Sørensen i rød, hvid Peter Klemen og gul Emil Klokken. Og så ved omstarten, der er det i rød Kim Sørensen og hvid Peter Klemen og gul Emil Klokken. Og man må jo sige til de her unge speedwaykøres ros, de er bestemt tapper. Prøv lige at tænke jer og styrte med en hastighed på imellem 75 og 100 km i timen. Og så gør man altså det, at man i det efterfølgende korte minutter, der går man ud, og så fortsætter man med at køre som om indtil derhen. Det er virkelig noget, der kræver en mandfolkepræstation. Men det er altså her, Kim Sørensen i rød, der på vegne af Holsted ligger på førstepladsen. Vi, Peter Kuhlen, er gul i min klokken på henholdsvis anden og tredje pladsen. Men Kim Sørensen, han kommer ind her, som sikker heatvinder, og så kommer Emil Pørtner og Peter Klemen ind på henholdsvis 3. og 4. plads. Heat nummer 8. Rød Sebastian Mortensen, blå Sam Jensen, grøn Andreas K. Jensen og sort Jason Jørgensen. Og der er det Jason i sort, der på vegne af Hjelsted har lagt sig i front, og så ligger det rød Sebastian Mortensen lige nu på anden pladsen. Men der er en heftig kamp om den der eftertragtede andenplads, men umiddelbart ser det ud til, at Sebastian Mortensen, han holder pladsen, men bliver nu overhalet her af blå Sam Jensen. Og Sam Jensen, han er nu heroppe og bruger Jason Jørgensens førsteplads, men det lykkes for Jason Jørgensen at afværge angrebet. Og så overtager igen Sebastian Mortensen andenpladsen, og Sam Jensen tredjepladsen, og Andreas K. Jensen fjerdepladsen. Men fin heat sig igen til Fjerdsted. Heat nummer 9. Grøn Frederik Christiansen, sort Christian Theisen, hvid Peter Klemen, gul Lasse Pørtner. Der er jo en vældig fight om den der eftertragtede førsteplads. Det var Peter Klemen, der på et tidspunkt havde førstepladsen. Men så bliver han overhalet af Lasse Pørtner. Og så kommer Christian Theisen her i sort og ligger ind til, at vi forsøger en overhaling også af Peter Klemen. Det lykkes faktisk her, Christian Theisen, at overhale Peter Klemen, hvorved han kom op på andenpladsen. Og så ligger grøn Frederik Christiansen på fjerdepladsen. En sikker isejr til Lasse Pørtner. Andenplads Christian Theisen, tredjeplads Peter Klemen og fjerdeplads Frederik Christiansen. Heat nummer 10. Rød Kevin Juel Petersen, blå Tim Sørensen, hvid Tobias Thomsen og gul Frederik Petersen. Og der er det igen Tim Sørensen i blå, der på Holstedes vegne har indtaget førstepladsen. Og han er skarpt forfulgt af Tobias Thomsen i hvid, der på vegne af Brogst forsøger på at komme i kontakt. Men det tror jeg godt nok bliver noget af en vanskelig opgave, i det Tim Sørensen har fået slået et gevaldigt hul. Og så ligger Kevin Juel Petersen i rød på tredjepladsen, og gul Frederik Petersen på fjerdepladsen. Men Tim Sørensen, han har Europa på førstepladsen, og den tvivler jeg meget på, at han giver slip på. Og det blev her en sikker heatsejr til Kim Sørensen. Anden plads Tobias Thomsen, og tredje plads Kevin Juel Petersen, og fjerde plads Frederik Petersen. Heat nummer 11. Rød Brighton McKinney, blå Sebastian Mortensen, grøn Glenn Møg, sort Jason Jørgensen. Og der er det igen. Glenn Møg i grøn og sort Jason Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Det vil sige, ja, det forsøger de i hvert fald på. Men blå Sebastian Mortensen blander sig godt nok i kampen og ligger i øjeblikket og kæmper
med Glenn Møg om andenpladsen. Men umiddelbart ser det ud til, at det bliver Jason og Glenn Møg, der slipper bedst ud af den fight, og får derfor anbragt sig i en såkaldt 5-1'er. Og så glider Sebastian Mortensen ned på en tredjeplads, og rød Brayden McKinney, han ligger på fjerdepladsen. Og her kan Glenn Møg og Jason Jørgensen så køre i mål i heat nummer 11 med en ny 5-1'er i baglommen. Og så kom Sebastian Mortensen her, og så Brayden McKinney her til sidst. Og det er jo så slut på heat nummer 11. Flot issejr igen til Fjeldsted. Heat nummer 12. Grøn Andreas K. Jensen, sort Frederik Christiansen, hvid Emil Pørtner og gul Peter Klemen. Og der er det gul Peter Klemen, der har indtaget førstepladsen. Han er dog skarpt for fuld af rød eller af sort Frederik Christiansen. Og Andreas K. Jensen lander så også. Men lige her og lige nu, der er det Peter Klemen på førstepladsen, Andreas K. Jensen i grøn på andenpladsen, og tredjeplads hvid Emil Børtner og sort Frederik Christiansen på fjerdepladsen. Og det bliver, som forudsagt, en flot issejr til Peter Klemen på vegne af Aarhus. Heat nummer 13. Rød Sam Jensen, blå Tim Sørensen, hvid Lasse Børtner, gul Frederik Petersen. Og der har vi i vores papir stående, at det skulle have været blå Brayden McKinney. Men jeg kan se, at det er Tim Sørensen, der har indtaget McKinneys plads. Og det kunne jo tyde på, at der er en eller anden årsag til, at det ikke er Brayden McKinney, der kører her, men derimod Tim Sørensen. Men det lykkedes Sam Jensen og Tim Sørensen at etablere sig i en rigtig flot 5-1'er. De kører i rød og blå hjelm, og så kan hvid Lasse Børtner og gul Frederik Petersen desværre sidde bagved og reflektere over, om det er muligt at ændre noget ved det, og det kunne jeg godt tvivle på, fordi det er bestemt et par erfarne herrer, der nu har indtaget henholdsvis første og anden pladsen. Og jeg er helt sikker på, at det falder bestemt i Holsteds smag at få de der såkaldte 5 point, hvis det lykkes Sam Jensen og Tim Sørensen at komme i mål som vinder af heat nummer 13. Og det lykkedes jo flot her. Heat nummer 14. Rød Tim Sørensen, blå Kevin Juhl Petersen, grøn Glenn Møg og sort Frederik Christiansen. Og der er det igen Tim Sørensen, der har indtaget førstepladsen. Anden plads grøn Glenn Møg, sort Frederik Christiansen på tredjepladsen og blå Kevin Juhl Petersen på fjerdepladsen. Men det er Tim Sørensen, der på vegne af Holsted har indtaget førstepladsen. Og så ligger Glenn Møg på vegne af Fjeldsted på andenpladsen. Og tredjepladsen sort Frederik Christiansen, også fra Fjeldsted på tredjepladsen. Og blå Kevin Juhl Petersen på Holsted på fjerdepladsen. Men Tim Sørensen, han er fløjen, som der står på hans køredragt med mere. Og det må jeg da bestemt sige, så hold stik med anden mand, men Glenn Møg i grøn, han forsøger bestemt at skabe lidt uro hos Tim Sørensen. Han ligger lige bagved, men det lykkedes desværre ikke for Glenn Møg at det ro på førstepladsen fra Tim Sørensen. Heat nummer 15. Grøn Glenn Møg. Sort Jason Jørgensen, hvid Emil Børtner og gul Tobias Thomsen. Så er det Glenn Møg, der ligger her på en fin førsteplads. Men han er skarpt for fuld af gul Tobias Thomsen på Brogs. Og Glenn Møg, han skal bestemt ikke lukke døren alt for meget op før, så siger Tobias Thomsen tak, og jeg lige har lov at komme ind for at besigtige varerne. Men indtil videre lykkes det faktisk Glenn Møg at holde Tobias Thomsen på afstand. Og således kunne Glenn Møg køre i mål som sikker vinder
af hit nummer 15. Hit nummer 16. Rød, Brighton McGinney. Blå, Sam Jensen. Grøn, Jason Jørgensen. Og sort, Andreas K. Jensen. Og der er det grøn, Jason Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af Sam Jensen i blå. Og det ser bestemt ud som om her, at Jason Jørgensen må bøje sig for overmagten i form af Sam Jensen, der på vegne af Holsted erobrede den førsteplads, som Jason Jørgensen havde haft, men nu må se sig snuppet fra ham af Sam Jensen. Og så ligger i øvrigt Andreas K. Jensen på tredjepladsen og Brighton McGinney i rød på fjerdepladsen. Men Sam Jensen, han vinder her heat nummer 16. Anden plads, Jason Jørgensen. Og så har vi her heat nummer 17. Der har vi i grøn Christian Theisen. Vi har i sort Glenn Møg, i hvid Emil Pørtner og i gul Tobias Thomsen. Og der er det Christian Theisen og Glenn Møg, der på vegne af Fjeldsted er i gang med at etablere en såkaldt 5-1'er. Men Lasse Pørtner, eller undskyld, Emil Pørtner, han forsøger det bedste, han har lært, at smadre den der 5-1'er i stumper og stykker. I øjeblikket, der ligger han tæt på at have robot andenpladsen fra Glenn Møg, men må jo nu overgive sig for overmagten i det, at Christian Theisen og Glenn Møg nu ligger på anden, eller første og anden pladsen. Og så blev Emil Pørtner skubbet ned på tredjepladsen og gul Tobias Thomsen på fjerdepladsen. Men det var flot kæmpet af Emil Pørtner. Han forsøgte virkelig at vise, at han er noget, og han ville noget. Men overmagten var desværre for stor, og derfor så kan Christian Theisen og Glenn Møg kører i mål som sikker vinder af heat nummer 17. Og igen en 5-1'er i baglommen. Og så sker der her en start af heat nummer 18. Men den blev desværre kort, i det dommeren dømte, at der var uro i starten. Og så blev den, der etableret en omstart med deltagelse af alle fire kører. Og det er i rød Kevin Juel Petersen. Og det er i blå Sebastian Mortensen, i hvid Peter Klemen. Og i gul Lasse Pørtner. Og som det lige ser ud, lige her og lige nu, der ser det ud som om, at Peter Klemen og Lasse Pørtner i henholdsvis hvid og gul hjelm har erobret førstepladsen på vegne af Rost. Men rød Kevin Juel Petersen, han forsøger godt nok at bide fra sig på vegne af Holsted. Men det lykkes ikke rigtigt. Og det betyder så, at Lasse Pørtner i gul og Peter Klemen, de faktisk ligger her i en rigtig flot 5-1'er. Og det er klart, at det giver jo, som sagt, altså Brogst 5 dejlige point, hvis det lykkes for Peter Klemen og Lasse Pørtner at komme i mål som nummer 1 og 2. Og det ser bestemt ud til at lykkes her, og dermed vinder de så altså en rigtig flot hissejr til Brogst. Således endte massen, og stillingen blev Fjeldsted 44 point, Holsted 34 point og Brogst 30 point. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at ønske vinderholdet tillykke med sejren, og så vil jeg da kun sige til alle tre klubbers kører, det har været en rigtig fantastisk oplevelse at se jeres fine kørsel. Præmien, et buket blomster, blev uddelt i den lille forfilm, som blev lagt på YouTube den 18. Med disse ord vil jeg sige tak for i dag, og kan I alle sammen have en fortsat god mandag. Jeg håber, at vi mødes i en eller anden sammenhæng i nærmeste fremtid. Det kunne sagtens forekomme. Kan I alle sammen have det godt. Mange hilsner fra Bente og Torkel Brumsbjerg i Skjern.